Lige der brillekast. Hej, så velkommen til Stok. I dag er vi taget ud på Vandsbæk Havn Strand. Husk at følge mig på Instagram. Fuck, du hurtigt. Husk at add mig på Facebook. Sebastian Stahl. Facebook. Hallo, alle ved, det er mig, der findes det. Jeg vil lige over, så jeg bliver pinligt berørt af dem alle sammen, fordi de skal plukke hele tiden. Nå, men ja, vi er taget ud på Vandsbæk Havn Strand. Hvad er I og, ja. Har du præsteret panda nu? Er det lige kommet? Panda var du fra starten af. Ja, han er ikke været de andre med. Nej, jeg var med i nummer to video. Ja. Panda. Alle har fået deres situationsvideo. Bortset fra Jannik, for Jannik er bare en nar. Men så er det, ja, vi skal bare hygge os, lave nogle montager sådan lidt. Måske sende en båd, finde ud af noget. Hvis jeg begynder, nej. Nej, okay, nu stopper du. Du synes, okay. Der kommer billeder på min Instagram at philip.mandrup at the blog. Ikke ham der, fuck ham. Follow os! Jeg kan ikke sige det, der. Vi får nogle fede billeder der ind på stranden og ned ved havnen. Så. Jeg kan godt lide alle, som bare sådan kigger på, hvis jeg bare sådan tager kameraet begynder at filme. Ja, hashtag Instagram. Ja, det er det, der ikke havde det. Wow! Du-du. Det er der Miska! Husiel! Husiel! Jeg har mere end 30k på Instagram. Det er mere end fucking Dan, der ligger og flasher patter på sin webcam. Oh! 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 Black and yellow, black and yellow, black and yellow! Tag mig en shot. Vlog takeover. Følg Sebastian Stahl på Snapchat. Eller Instagram. Så kan I se noget af det kunst, jeg laver. Du må også gerne købe det. Artboost.com/Sebastian Stahl eller Made by Seb.